jeg står op og går på arbejde hver dag, så er det enormt vigtigt for mig, at jeg føler, at jeg gør en forskel for den fremtid, som mine børn og alle andre børn jo også ser frem til at skulle leve i. Så jeg skulle gerne stå med en uddannelse, når jeg var færdig, som gjorde, at jeg kunne træde ind og være med til at gøre en forskel for den grønne omstilling. Mit navn er Hanne Binder. Jeg er 32 år gammel. Jeg har læst til civilingeniør i energisystemer, og jeg arbejder for Energinet.